Du kan tilføje dine egne tillæg i 365. Du går ind under indstillinger, og her vælger du tillæg. Så trykker du på det grønne plus for at tilføje et tillæg. Det kunne være timeløn. Og vi sætter en pris per time på 500 kroner. Og under type, der vælger vi den, der hedder per styk, fordi det her det er en afregning per time. Så opretter vi tillægget. Vi opretter et mere ved at trykke på det grønne plus. Vi vælger fuge og sætter en pris per fugemeter på 50 kroner. Og nede under type, der vælger vi så omkreds, hvor prisen angives per meter. Og på den måde så kan 365 selv udregne, hvor mange meter fuge, der skal bruges per element, vi skal montere. Hvis jeg opretter tillæg. Nu kan vi prøve at lægge de her to tillæg på en sag. Her har vi en hoveddør, og vi trykker på det grønne plus for at lægge nogle tillæg på. Vi vurderer, at den her hoveddør, det tager 5 timer at montere. Sætter kryds i timeløn. Og i fuge. Trykker gem. Nu kan vi så se, at de her to tillæg er kommet på ordren. 5 timers timeløn til 2500 kroner og 6 fugemeter til alt 300 kroner. Og vi kan se, at det er blevet lagt til prisen i bunden af tilbuddet.